Der er en læser fra Brabrand, som godt kunne tænke sig at vide, hvorfor der ikke blev gået nok i dybden med arabernes holdning til at lære dansk. Der er mange, der sådan kan mærke, at der undrer sig over, at eller tror, fordi de snakker arabisk i film, at de ikke kan dansk, men de fleste i filmen kan jo dansk. Men da arabisk er deres modersmål til udtalt, altså så snakker de bare bedre om tingene på arabisk. Ikke? Det vil sige, jeg snakker også, jeg kan bedre udtrykke mig på dansk, end jeg kan på engelsk, for eksempel. Og det var også derfor, jeg ligesom valgte at lave film på den her måde, fordi at når Ahmed han kommer ind og taler arabisk med dem, så bliver det nemmere for dem at udtrykke de her ting, i stedet for at de hele tiden skal lede efter ordene på dansk. Der er faktisk kun det ældre libanesiske ægtepar, der er med i filmen, som ikke kan dansk. Resten, vil jeg tro, kan dansk. Okay. Der er et spørgsmål fra Otto Bismarck. Han kommer fra Aarhus, og han spørger, om der bør findes sådan en øvre grænse for, hvor meget muslimsk kulturberigelse Danmark kan kapere. Det er et mærkeligt spørgsmål. Øvre grænser for det, ikke? Det kan jeg jo ikke svare på. Altså, det eneste, jeg kan sige, det er, at det er noget, jeg rejser meget i Mellemøsten, og der er der utrolig mange ting, der sker dernede, som er enormt spændende med et kunst, musik og litteratur, maleri og altså, som jeg har oplevet dernede, som jeg enormt gerne vil berige Danmark med. Altså, og vi har jo den der mærkelige opfattelse, at alt handler om religion og alt sådan nogle ting nede fra Mellemøsten. Men altså, det er altså noget, der foregår oven i vores hoveder. Altså, der er jo en helt vildt spændende kultur, ikke? På altså, mange fronter, som jeg synes vil være godt for det danske samfund at kigge nærmere på. Altså, det er også, nu har vi fået åbnet de der kebab-shops og det der, ikke? Altså, det er jo et skridt, kan man sige, ikke? Altså, at vi får noget madkultur ind, ikke? Der er det jo marokkanske køkken, og det libanesiske køkken er jo helt fantastisk, ikke? Så det ser du gerne mere af? Ja, altså jeg synes, det er det bedste for alt, ikke? Altså, det ville det være. Altså, jeg kan da huske dengang i Frederikshavn, da det første pizzeria åbnede, der var sådan, der stod man op med noget på italiensk, ikke? Så sad man der og spiste sådan en pizza med tomat på, ikke? Bare sådan, så var man helt vild. Altså, kom på sådan en indre rejse ind i hovedet der for 25 år siden, ikke? Og det er enormt vigtigt for en fælles forståelse, tror jeg, at man ligesom viser hinanden de bedste sider af samfundet, ikke? Og det får vi så igennem madkultur gerne, ikke? Kan man sige. Otto Bismarck, han vil også gerne vide, om du selv bor i Mjølnerparken, eller du har tænkt dig at flytte derud? Nej, jeg har faktisk ikke tænkt mig at flytte derud, men jeg bor jo sådan set selv på Vesterbro, et sted, hvor at min gade, der er halvdelen af gaden, der bor der araber, og i den anden halvdel, der bor der sådan nogle blege, nogen som mig. Og de brænder der også. Altså, min bil var der tæt på at blive brændt af her i foråret, hvor der var gang i den, ikke? Så ja, altså, det er ikke, altså jeg bor sådan, altså hvis det er der er bange for, om jeg bor i en forstad til København, langt væk fra det gør jeg altså ikke. Så, men nej, jeg bor i en fin lejlighed, så jeg har ikke tænkt mig at flytte. Nej. Stolse, han kommer fra København, og han er psykolog, og han er meget optaget af de menneskelige fejl, man kan lave, og hvad man i så fald kan lære af dem. Så han vil gerne spørge dig, om der er nogle dokumentarfilm, som du har lavet gennem din karriere, som du fortryder, og i så fald, hvad du har lært af dem. Jamen, der er ikke nogen, jeg har fortrudt. Nå, så der er ikke, så der er ikke, det kan jeg ikke. Nej. Det kan jeg ikke svare på. Okay. Så har Niels Webæk snedet sig ind igen. Han har allerede stillet 4 spørgsmål, så det kan være, at vi lige skal skrue lidt op for tempoet, mens jeg giver dig hans spørgsmål. Han spørger, hvem kan du bedst lide? Araber eller danskere? Ja, kryds. Kryds, okay. Hvad skal vi lære en film om kriminelle indvandrere? Er det ikke bare indvandrerne, der skal lære os? Nej, altså det er svært at svare på. Det kan jeg ikke svare på. Okay. Kan man bo i Danmark, hvis man går ind for sharia? Det kan man sikkert godt, men jeg har ikke noget forstand på det, så det ved jeg ikke. Okay. Bruger du den her dokumentarfilm, spørger han om, som en undskyldning for at sige, hvad du egentlig mener? Ja. Selvfølgelig er det. Altså, ja.
Altså, det er jo... Altså, som udgangspunkt, der laver jeg altid dokumentarfilm. Og alle de andre ting, jeg laver som en undersøgelse. Altså, jeg laver ting omkring, jeg er nysgerrig på at blive klogere på. Og ikke ting, jeg er... fuldstændig overbevist om. Altså, altså, jeg er i tvivl om alting. Så derfor, når jeg tager ud og prøver at undersøge, er det noget... Altså, har det hold i virkeligheden, eller hvad er det, der foregår, ikke? Og det er jo meget sjovt, at det er jo så et privilegium, jeg har, at jeg kan komme ind i private hjem som dokumentarist, ikke? Både herhjemme, men også ude i den store verden. Og det har altså givet mig meget større indsigt altså meget større kærlighed til mennesker. Altså, hvis jeg kun har siddet og læst Ekstrabladet og Information hele mit liv, så er jeg godt nok været et bredt menneske i dag, ikke? Altså, det virkelig giver mig et stort håb at komme ind og møde flinke, søde, rare mennesker med alle nationaliteter, alle religioner bag sig, og rundt omkring i hele verden. Ikke? Og det er sådan... Hvad var han spurgt om? Han spurgte om du bruger dokumentarfilm som en undskyldning. Nå, ja. Så på den måde, der må jeg sige, jamen der er der nogen, der gider at sponsere og sende mine undersøgelser. Det er jo sådan nogle, lad os kalde det undersøgelser, og det er jo ikke et politisk manifest på nogen måde. Altså, film er jo overhovedet ikke politisk. Altså, den handler ikke om politik på nogen måde. Din film handler ikke om politik? Nej, altså, det gør den jo ikke. Altså, det er jo en undersøgelse, ikke? Af dagligdagen, ikke? Jeg har selvfølgelig taget nogle valg i forhold til klipning og alle de der ting og filmningen og styre det hele benhårdt, kan man sige, ikke? Men det er ikke med udgangspunkt i, har et eller andet politisk sag på nogen måde. Så kunne Ina Brask godt tænke sig at spørge til allersidst, hvad din næste dokumentarfilm skal handle om? Jamen, den skal sådan set handle om mediemanipulation og mediernes indflydelse på tværs af hvad man siger, af den vestlige og den arabiske verden. Så jeg har udgangspunkt i en sag i Paris, så skal jeg filme gennem hele den mellemøstlige verden og rundt om den tilbage til Europa. Det bliver en meget, hvad man siger, en international dokumentarfilm. Tak fordi du ville være med. Tak. Og tak til læserne. Det var meget sjovt at læse. Ja.